Bundan ileriye gitmedi. Engin. Bundan ileriye gitmedi. Yani en fazla şurası oradan burası. Tekniğe öğleden sonra gözüküyor. Şimdi normal şöyle bir git gel. Alexander, du er ikke den eneste, der ikke har nogen marker. Nej, Daniel, han gider ikke ud af det. Engin. Gider han bare ikke. Hallo, Camilla, tror du ikke, det er det meget her? So there's 6 kilos, but 2 kilos. Yes, second group. Det glæder mig ikke i morges, det er ikke. Eller det bliver virkelig. Men det kan være, det bliver reje. Så er det fordelt over hele kroppen. Det prøver jeg. Tager du billeder? Filmer? Okay. Hvis du filmer. Jeg har min første gang taget min våddragt på helt selv. Alle mulige steder. Så er jeg i Norge eller sådan noget. Så er der sådan et krav, hvor det hedder sådan, alle er sådan med toiletter. Så der er sådan noget sådan skræmt, så der er toiletter sådan hele vejen ned. Er det noget skræmt? Joe, har du set det med nogen kan gøre med hans mave? Har du set det, Joe kan gøre med hans mave? Sådan nære, hvor det rejser. Hvad fuck er det? Er det din mave eller?